Vi nupper simpelthen En Q&A. en Q&A. Velkommen til. Velkommen til. Velkommen i min stue. Tak. Det er et gråvejr i dag, så vi snupper en hyggedag. Det er gråt og koldt Ja. og mørkt. Og mørkt, og det har det været i 14 dage. Ja, nu kan man virkelig mærke det der med, at vinteren, den banker altså. Ja, det gør den. Så, Vi kan godt have noget sne. Det giver lys. så skal det være ægte sne, og Ja. ikke det der Ikke slud. sharp. Nej, vi skal ikke have sharp sne. Vi nupper simpelthen En Q&A. en Q&A. Altså, jeg vil jo sige spørgerunde, men Der er Sandra over 40, ikke? Der er jeg jo lidt mere unge med de unge. Det er en Q&A. I har stillet spørgsmål på Instagram til os Ja. om bagdysten. Ja. Og nu vil vi se, om vi kan besvare dem. I hvert fald besvare en god del af dem. Mhm. Vi synes, det kunne være lidt sjovt at tage lidt mere med sådan bagdysten. Mhm. Nu har I jo set 7 programmer lige om lidt på lørdag. Ja. Så der er sikkert også mange spørgsmål, I synes, der kunne være sjov at få svar på, hvordan det sådan foregår. Skal vi ikke bare starte? Jo, lad os Ja. komme i gang. Første spørgsmål, Jules. Der står, hvem af jer to havde mest bageerfaring, inden bagdysten startede? Det er jo ret nemt at svare på, fordi bagermester Sandra bagermester mange forklæder. Det er jo dig. Ja, det er det. Der er ikke Det så der- meget nej, at slås om nej, der. det er der ikke. Og det er faktisk sjovt, for jeg har jo egentlig holdt pause fra at bage i mange år. Og ikke sådan, altså jeg har ikke sådan bagt sindssygt mange kager. Det har været meget brød. Men også nogle kager. Så der mest er ingen bagværk, tvivl. faktisk. Ja. Ja. Men der er ingen tvivl om, jeg har bagt mere end du har. Det har hun. Da jeg melder mig til bagdysten, der tror jeg, det er sådan mest avancerede, jeg har lavet, det er en cheesecake. Ja. Ja, så har jeg lavet mange kanelsnegle. Det er jeg til gengæld rigtig god til. Og cookies har jeg også lavet mange af. Det vi kan konkludere, det er, Ja. at selvom man ikke har ret meget bageerfaring, Ja. hvis man har lysten til at lære, Ja. og tager rådene til sig undervejs, Ja. så kan man lære rigtig meget på rigtig kort tid. Ja, det var faktisk spot on. Ja. Så hvis du som mig sidder derude og måske ikke har super meget bageerfaring, men alligevel tænker, at det kunne være et sjovt og lærerigt eventyr det her, altså så just do it. Do it. Do it, Hold do jer it, do ikke it. tilbage. Nej. Altså for mit vedkommende, det er selvfølgelig gik du også i intens træningslejr, Ja, ja. men jeg havde jo virkelig noget, jeg skulle lære. Jeg skulle lære at lave en mus. Jeg skulle lære, hvordan tempererer man chokolade. Hvordan bærer du en lavkage i bunden. Ja. Altså sådan nogle helt basale ting, som egentlig nærmest alle kan, når de egentlig træder ind i teltet. Ikke? Ja. Skulle jeg jo hjem og lære oven i alle vores opgaver. Ja. Men man kan, hvad man vil, og nu er vi program 7 nu her på lørdag, og jeg er stadigvæk med, så... Men jeg havde heller aldrig lavet vandbakkelse, og jeg havde heller aldrig lavet wienerbrød, og jeg havde aldrig lavet en glæs. Du har kun lavet bryllupskager og alt muligt andet. Ja, men jeg har altid brugt marcipan eller fondant, eller sådan, jeg har aldrig udforsket det på den måde. Nej. Så man kan virkelig, hvis bare man tager arbejdshandskerne på, Fløjelshandskerne. yes, og så bare give gas. Giv gas. Ja, Next question. Next question. Hvor lang er en optag i dag? Det er jo ikke en dag. Nej, det er det ikke. Det er 2 hele dage. Ja, det er det. Og hvis man sådan lige skal lave en uges tidslinje, og vi starter tirsdag. Ja. Fordi det er der, vi møder ind, ikke? Jo, vi møder ind. Jeg henter dig tirsdag eftermiddag. Ja. Bilen er pakket til bristepunktet. Ja. Med kasser i stakkevis og poser. Og... Ja, altså man skulle tro, at vi skulle 14 dage på ferie. Ja, det er helt vildt, så meget man skal have med. Og 3 dage bag. Og man er heller ikke lige helt sikker på, hvad man vil have på, så man har også flere outfits med. Ja, for søren. Ja. Og vi har også nogle gange kørt afsted lidt før, og så taget ud og shoppet tøj til bagdysten inden. Ja. Det har vi gjort nogle gange. Været Ja, i Randers Storcenter har vi lagt en god portion penge ud også. Ja. For lige at have et ekstra outfit. Fordi hvis nu man ikke lige følte sig tilpas i det, man havde købt. Ja. Eller de der shoppe-loppe-stande. Ja, der har rigtigt. vi egentlig købt en del også. Ja. Det er rigtigt, ja. Vi har også gået i genbrug. Ja, det har vi. Recycle. Hashtag recycle. Ja, og så kørebajer. Kørebar, altid kørebar. Ja, du har altid haft provianter med. Ja. Det har du eddermame været god til at sørge for. Jamen, det sådan skal det bare være. Ja. Fast inventar Det har det. i bilen, når du har hentet mig en tirsdag. Det var at selvfølgelig lige at pakke bilen. Men lige så snart vi satte os ind, satte vi musik på, og så blev der altså knappet en bajs op. Ja.
Og så kørte vi til Randers med til godt Claus humør. Holm. Ja. Ja. Og høj musik. Og så ud og finde ud af, hvor man skulle stå i teltet. Det var altid spændende, når man kom ind. Hvor skal jeg stå i den her uge? Er jeg tæt på et køleskab? Ja. Så havde man ligesom vundet pladsen i teltet, hvis du stod bag os, fordi så var du nemlig tæt på superfryseren og køleskabet. Så skulle man ikke rende så langt, selvom vi snakker måske 2-3 sekunder i forhold. Men mentalt føles det bare bedst, at man var tæt på fryser. Så man gik sådan ind, hvor skal jeg stå i dag? Ja. Og så pakke ud i køkkenet, pakke ud i køleskab, fryser og alt, hvad man ligesom skulle have i orden til at starte bagningen onsdag morgen. Ja. Så skulle vi altid have en crispy chicken. Vi boede på et motel, og lige over for motellet, der lå Sunset og 7-Eleven. Så vi skulle altid have en crispy chicken. Yes. Når vi ankom der tirsdag aften med over på vores hotelværelse. Ja. Og så tøsehyggede vi bare. Fik lige gennemgået lidt opskrifter og sådan mental wellness. Lige hvor præcis. står du henne, og hvordan har du det? Ja, bare sådan tøse. Nogle gange skulle vi lige prøve nogle cremer, eller... Ja, det har vi også fået online shoppet noget med. Ja, selvbruner, Så lå vi der på en seng. Ja. Med sommerfugle i maven. Ja, hvor har man haft mange sommerfugle i maven. Er du sindssyg? Jamen det har man virkelig. Sådan har det bare kørt med den der adrenalin hver uge. Ja. Sådan bare været op og peak. Da man var færdig, var det sådan helt, hvor er min adrenalin? Ja. Jeg skal have mit kick. Jeg skal have mit fix. Det var det, der var så fedt ved, at vi var, altså nu er det program 7 lige om lidt, at vi fik lov til at stå så mange gange sammen. Ja, det var virkelig nice, og det kan jeg også huske, at det var en af ting, vi snakkede om. Det var sådan, at vi kunne nærmest ikke bære. Altså, jeg var ikke så bange for, at Sandro skulle ryge ud. Det var mere mig, jeg var bange for. Men det der med, at hvis en af os ligesom røg ud, så ville det være så underligt at skulle køre afsted alene. Ja, uden den anden. Ja, det ville føles sådan helt forkert. Helt forkert. Helt forkert. Ja, energien ville være forkert. Ja, opstarten ville bare ikke være Opstarten ville ikke være det samme. Nej. Tilbage til tidslinje. Ja. Det bliver et meget langt anelse. Ja, det gør det. Ja. Gik vi jo i seng tirsdag aften. Ja, det gjorde vi også, når vi så kunne sove, ikke? Ja. Onsdag morgen går jeg ned og banker på Julies dør. Vi skal være derude 6:40. Så 6:25, der vækker jeg Julie. Jeg er kæmpe B-menneske, som i kæmpe B. Ja. Har alle dage været. Så jeg har været oppe i badet og var klar, og så ned og stå og sådan bare sådan, Julie, kom nu. Du er bare sådan en morgenpsykopat, ikke? Nå, kom, den er 5, nu skal jeg op og i bad. Hvem gør det? Det er adrenalin. Jamen, det er rigtigt. Du var altid nede lige at banke mig op. Ja, sådan, det var også en tradition. Det blev det. Det fandt jeg ud af undervejs. Det var også en tradition. Jeg er blevet væk uger. Ja. Nej, én gang. Er det rigtigt? Det var på min fødselsdag. Ja. Der var du stået op, for der kom der Allan og sang fødselsdag. Det gjorde vi. Ja. Det gjorde vi. Ja. Det var også kun fordi du havde fødselsdag. Ja. Så når Julie, hun var vækket, og vi mødtes altid, alle deltagere nede i receptionen, så vi var sikre på, at alle var med. Ja, inden vi kørte. Ja. Så kørte vi afsted, og ud over de sådan smukkeste marker, og vi var næsten altid ved at køre en fasan ned. Det var selvmordsfasanerne. De fik navnet selvmordsfasanerne, fordi de vitterligt bare rendte lige ud foran bilen. Hold nu kæft, hvor mange gange har du ikke klodset den brems der? Og der stod også en ged på et tidspunkt. Ja. Og en hund. Vi var inde og banke på. Der står en ged midt ude på vejen. Ja, men det har vi prøvet et par gange før. Så ankom vi 6:40-6:50 på sættet. Morgenmad. Og så havde vi hver vores sminkebord. Og så var det søde piger der. Ja. Hvordan vil du se ud i dag? Ja. Hvem vil du gerne være i dag? Ja. Jeg vil gerne være Amy Winehouse, og så vil jeg gerne være J-Lo, og så vil jeg gerne være Shakira. Og jeg var bare sådan, jeg skal bare være mig. Ja. Jeg havde sådan identitetskrise hver gang. Ja. Hvem har lyst til at være i dag? Hvem har lyst til at være i dag? Så altså, jeg kørte jo en ny styling hver gang. Ja. Men det var også det, der var sjovt ved det. Ja, det var det. Det var, at rammerne var ligesom til, at man kunne spasse ud. Ja, det var fedt. Ja.
Det var nice. Jeg har aldrig prøvet sådan at blive sminket på den måde, og sådan, der er nogen, der hele tiden render og dutter lidt med ens hår, eller man får lidt på, og sådan. Det var bare lækkert. Det var bare lækkert at blive nøset. Ja, det var da. Jeg skulle lige vende mig til det. Ja. Right at your face. Right at your face, Back off. Back off, don't touch me. Til morgenmad, og så startede optagelsen egentlig sådan 9:00. Jamen, vi skulle lige synge først, ikke? Det er rigtigt. Vi skulle først snakke med vores tilrettelægger om den kage, vi skulle lave. Om der var noget lavet om, siden vi havde sendt opskrifter ind om søndagen. Og så startede første bagning ved 9-tiden. Ja. Ja. Og det var gerne et par timer. Ja. Og så havde vi noget frokost, og så kørte den hemmelige. Ja, så skulle vi synge igen, og så kørte... Og synk, vi er nok lige nødt til at forklare, hvad synk er. Ja. Synk er jo der, hvor vi står ude og snakker inden optagelser, efter optagelser. Så det vil sige, når vi starter om morgenen, så går vi ned og snakker om, jamen, hvad skal du lave i dag, og hvad glæder du dig til, og hvad tror du, vi skal lave i den hemmelige? Og så det der, når man ser de der close-up billeder af os udenfor, hvor vi står og snakker. Ja, og det var virkelig koldt i starten. Ja, for søren. Og man skulle stå i det tøj, man bagte i. Så man stod der med vinterjakke og alt muligt på, og så smide den af, og så hen og stå og snakke og bare... Jeg kan huske på et tidspunkt, der regnede det helt vildt. Der stod jeg med en paraply sådan bagved, så det ikke regnede ind på min røv. Ja. At det kunne have været nogle gode hele billeder. Ja, det kunne det. Hvor man står der. Nu skal du lige lade som om der er 25 grader. Ja. Og så var vi jo, altså efter den hemmelige, så spiste vi aftensmad, og så var vi jo færdige, men en 7-8-tiden, vil jeg sige, der om onsdagen. Og så kørte den jo bare igen torsdag. Og så når vi kom hjem torsdag aften, så var man altså færdig. Man skulle lige have tømt bilen for alt ens pakkeri. Ja. Så man lige i hvert fald kølevarerne fik dem pakket ud. Ja. Og så stod de der kasser med bagegrej jo bare. Og så stod man op fredag og gik i gang med at bage igen. Ja. Altså, man lå allerede torsdag aften og tænkte på, hvad man skulle lave til næste uge, ikke? Ja, der havde man jo nærmest allerede forberedt, hvad er det, jeg skal gå i gang med. Ja, lige præcis. Så bare handle ind. Ja, handle ind, ja. Og så de der kasser, som bare stod med alt det, man havde brugt i ugen før, så gik man sådan og plukkede ting, og så til sidst, så var der sådan ikke så meget i kasserne, så ryddede jeg dem. Og så begyndte jeg at putte de ting i, jeg så brugte til den næste uges bagning. Ja, det var ligesom de der, når man har været på ferie og kommer hjem med sin kuffert. Det kender vi. Ja. Så står den gerne en måned, ikke? Og så går man lige og piller det, man egentlig skal bruge, og så, jeg skal egentlig også have tømt hele den der kuffert, ikke? Ja. Det var jo virkelig sådan, det var med de der kasser. Ja. De nåede jo aldrig at blive tømt helt. Nej, min kuffert blev heller aldrig tømt. Nej, med tøj, nej. Det var bare sådan, det jeg havde brugt, det røg ud, og så lå det bare, så kunne man plukke lidt, hvis man skulle bruge, fordi man havde ikke noget socialt liv i den periode. Overhovedet ikke. Kun sammen. Ja, kun sammen. Altså, kun sammen. Ja. Det var en total boble at være i. Fuldstændig. Ja. Så vi bagte hele fredag. Hele lørdag. Hele søndag. Hele søndag. Og så skal vi aflevere om søndagen. Og når jeg siger aflevere, så betyder det, at vi skal jo sende vores opskrifter ind på det, vi skal lave til ugen efter. Ja. Og billeder af prøvebagningerne. Ja, og det er jo for, at produktionen ligesom ved, hvad det er, vi skal i gang med, og så tegnerne kan begynde at tegne vores kager. Det er dem, man ser, der ligesom er skitset. Ja. Ja, og så har du mandag til at lige at nå at bage igen, hvis der er et eller andet, du er lidt usikker på. Mentalt forbereder. Du har fundet ud af, hvad du skal have på et tøj. Ja. Hvor er der tilbud på smør og fløde. Og fløde. Ja. Det brugte vi meget inde i vores... Vi har sådan en gruppechat. Alle os medlemmer. Sean han var altid god til at sende. Ja, Sean var mega god til at sende tilbud. Ja. Så, men hans Føtex var altid bedre end vores andre. Ja, det er rigtigt. Ja. Og han sender også stadigvæk tilbud. Ja. Altså, han er bare Sean det tilbud, mand. Ikke? Kom igen med en tirsdag, og sådan kørte det jo alle ugerne. Efter de første 3 programmer var der 14 dages pause. Der arbejdede jeg lidt. Det er rigtigt. Og så var der 3 programmer igen, og så til program 7, som jo var på lørdag, der havde vi igen haft 14 dages pause. Ja. Og det var sådan, så kunne man lige trække vejret. Ja, man nåede sådan lige at kunne få lov til at lige at lande. Og sådan, gud, jeg har også en familie. Ja, lige præcis. Og et arbejde. Og et arbejde. Ja. Men shit, det har været fedt. Jeg vil ikke bytte det for noget. Det har været virkelig sjovt. Ja, det har været sindssygt sjovt. Ja. Sindssygt sjovt. Ja. Så det var lige en lang forklaring på, hvor lange optagdagene er. Ja. Nu fik jeg lige hele ugesketchet. Ja, jeg skal lige tisse. Ja, selvfølgelig skal du det. Altså Sandra er jo sådan en, der tisser gerne 15 gange om dagen. Hun har en dag under bagning. Ja, de har aldrig oplevet en bagdysdeltager, der har tisset under en bagning. Nej, det har jeg. Det har du.
Og den første gang jeg gjorde det, tænkte jeg kan ikke nå op i toiletvognen og tisse. Så der satte jeg mig ude bag ved en af de store træer ude i Clausholm haven der, og tissede. Og jeg var sådan, gud, jeg har da også mikrofon på, de kan jo høre, jeg sidder herude og tisser. Så du bare sidder oppe i vognen, så er det bare sagt. Næste spørgsmål. Er man gode venner med Katrine, Markus og Tim? Det var faktisk et godt spørgsmål. Ja, det er da mega godt det spørgsmål. Er man. Altså, de er de sødeste mennesker. Så søde, og man er sådan... man føler sig sådan i godt selskab sammen med dem, ikke? Meget. Ja. Altså, og man bliver jo sådan en lille familie derude. Ja. Altså både med Katrine, Markus og Tim, og også produktionen. Man er bare sådan en lille familie, der er i den her boble sammen. Og vi snakker jo rigtig meget også, når kameraerne er slukket. Ja. Selvfølgelig ikke om konkurrencen, jo selvfølgelig, altså det vi har lavet, men man lærer hinanden at kende også sådan personligt. Ja. Vi snakker også familie og jamen alt mellem de er jo mennesker, ligesom alle os andre. Fuldstændig. Ja. Holder meget af dem alle tre. Markus' hund, Knud. Vi har hørt meget om Knud, hans lille baby. Ja. Sindssygt søde til også at lære fra sig. Ja, de vil ikke snakke om den konkurrence, man lige er i, men hvis man spørger ind til noget med en eller anden chokoladetemperering eller et eller andet, så vil de vildt gerne lære fra sig. Så det, man skal bare suge alle de der guldkorn til sig, fordi det er jo det, der gør, at man lærer så meget. Ja, de er topsøde alle tre, og god humor, altså rigtig god humor også. Har det ikke noget med, du havde en familie fra Persien? Yes, jeg har iranske rødder. Så... Det forstod du ikke? Hvad? Jeg prøvede med at lave en morfar-joke, for fanden skal du blive? Persien! Har de alle tre også. Ja, alle tre. Også rigtig meget, der ikke kan komme med på fjernsyn. Ja. Fraklip. Fraklip, ja. Så det korte svar er ja. Next question. Så får Julie snart mesterbærforklæde? Det må vi jo ikke sige. Det synes jeg faktisk var et rigtig godt spørgsmål. Og det føler jeg mig også vældig berettiget til. Nu er det program 7 på lørdag. Så vi kan jo ikke så meget enten at sige en... Se med. Se med. Nu er der små 3 programmer tilbage. Ja, for dem, der går hele vejen. Ja. Mm. Spørgsmål. Om Markus er lige så sjov i virkeligheden som på tv? Han er endnu sjovere. Han er 20.000 gange sjovere i virkeligheden. Og han er sjov på tv. Ja. Han er sjov på tv, men han er total gak og løjer. Ja, altså han er bare sådan en sprudlende energi. Altså han har virkelig en fed energi at aura omkring sig. Ja, det er virkelig... man føler sig sådan helt afslappet også, fordi at man kan bare være den, man er. 100%. Altså han er jo den sjove onkel. Ja. Vores alle sjove onkel. Ja. Altså shout out til Markus. Hvor mange castings var der? Jamen, der var jo 3 casting steps. Først, altså man sender jo en ansøgning. Ja. Og så får man besked på, om man skal til casting eller ej. Ja. Og der havde de valgt 240 ud. Så der var 3 castingdage i København og 3 i Aarhus. Ja. Men omkring 40 på hvert hold. Ja, 40 på hvert hold. Ja. 6 dage. Ja. Og alle har en kage med. Hjemmefra. Mm. Og så skal man op i plenum foran alle de her og præsentere sig selv og sin kage. Ja, det er faktisk ligesom i folkeskolen, når man skulle op og fremvise et PowerPoint-show. Der er bare et PowerPoint her, hvor du skal stille dig op foran hele klassen. Og så skal du bare udkrænge din sjæl. Du skal op ligesom og fortælle om dig selv foran alle de her mennesker, du aldrig har mødt før. Mm. Sidder Søren, som jo er redaktør. Ja. Redaktionschef. Ja. Redaktionschef. Og så sidder der Eva Kvist, som jo er programansvarlig. Ja. Og så sidder der Karster, Tina. Ja. De 3 sidder ligesom og har øjne på dig, og så sidder alle de her andre mennesker. Og så skal du op og fortælle om dig selv og vise din kage. Skal du fortælle et fun fact om dig selv? Ja. Kan du huske, hvad dit fun fact det var? Ja. Hvad? At jeg var bange for bankdamer. Ja, men det gav jo så god mening. Ja, den fulgte mig derfra. Jeg var nødt til at lave den kage. Ja, der er min lidt mere ulækker faktisk. Hvad var din fun fact? Jamen, jeg kan jo sprede mine tæer sådan her. Og jeg står deroppe og panikker, fordi jeg ved, det kan ikke lige komme i tanke om, så kommer jeg i tanke om, at jeg kan sprede mine tæer sådan her. Altså, sådan her.
Kan du se, det er sådan en andefod? Ja. Så jeg står deroppe og panikker og siger, jamen jeg kan lave andefødder. Kan jeg se, at hele salen kigger sådan her på mig? Hvad mener hun med det? Og så tænker jeg tager ikke lige min strømper af, vel? Og så laver den. Nej. Jeg viser det bare lige med hænderne. Jamen jeg kan gøre sådan her med min tær. Ja. Og så er hele salen jo ved at dø af grin, fordi det er jo fandme mærkeligt, det der. Ja, hun er fandme mærkelig. Hun er fandme mærkelig, det der. Ja. Så ja, det var mit fun fact. Det er derfor, vi kom med. Ja. Det er fordi, vi er så fucked. Det var andefødder og bankdamer. Men Mathias. Efter det, så går de ud og voterer. Ja. Og der smager man så på hinandens kager imens. Ja. Og så kommer de tilbage, og så kalder de nogen op. Som er dem, der ligesom er gået videre til anden casting. Ja, og det kan være faktisk 0 til 10. Ja. Vi var 6. Vi var 9 på vores sag. Ja. Vi var 6, og jeg var nummer 4. Ja, jeg var den første. Ja. Det er de tæer der. Ja, det var andefødderne. Vi skal have hende med andefødder. Vi skal se de der andefødder på tv. Vi er nødt til at Anders Sand med. Ja. Nej, så lavede man sådan noget teambuilding. Sådan noget. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Hvor der var sådan nogle konkurrencer, hvor de ligesom skulle se, hvordan man opførte sig i konkurrence med andre, man ikke kender. Sammenhold og konkurrence, ja. Og så blev man kaldt ind til en samtale. Individuelt. Hvor de så smager på ens kage. Ja. Det var en virkelig givtig samtale. Det var det. De var så positive. Jeg var bare sådan helt blown away. Bare sådan, har I lige snakket om mig? Ja. Det var en ret fed oplevelse. Ja. Og jeg kan bare huske, at Tina Carster, jeg har jo synlige tatoveringer sådan lige her, at hun så kigger ned på den, og så siger hun så, det er sådan virkelig fede tatoveringer, har du. Er du så fyldt op af arme og ben og sådan noget? Og jeg får bare sagt straight up, nej. Og så er hun sådan, jamen har du flere end dem der? Ikke ret mange. Og det er jo en stor fed løgn. Og hvorfor jeg bare får sagt straight nej? Jeg ved det ikke. Nej. Jeg panikker og tænker, de vil ikke have sådan en tatoveret dulle med som mig. Så hvis jeg siger nej, så opdager hun aldrig, hvor mange tatoveringer jeg har. Og det der kæmpe røvkevir, jeg har, ikke? Det skal jeg overhovedet ikke nævne i den her samtale her. Panikker jeg faktisk endnu mere, dengang de sidder til at smage på min kage. For jeg ved godt, at min kage, den smager i hvert fald til en sidste plads i en hemmelig. Det kan jeg lige fortælle. Den er flot. Den er rigtig flot. Den er rigtig flot. Det smager helvedes til. Søren er også sådan, kan jeg huske, han er sådan, hvad har du smurt den op med? Og der har jeg jo bare lavet sådan altså den der smørcreme med smør og flormelis. That's it. Det går rigtig grynet, rigtig ulækker, rigtig sødt. Og der får jeg jo bare sagt smørcreme. Og så er han sådan, altså bare den der almindelige smør, og han sidder bare og fisker, ikke? Ja, siger jeg så. Og så siger han så, den kan man jo lave på mange måder. Så der stikker han jo lige til mig og siger, Julie, hvis du er med videre her, så laver du aldrig nogensinde en smørcreme med flormelis igen. Og det gjorde jeg ikke. Jeg har virkelig øvet det der smørcreme sådan noget, for at få en, jeg sådan synes, jeg selv kunne lide, fordi jeg synes ikke, det er lækkert. Nej, det er det heller ikke. Så jeg endte jo med at lave sådan nogle, du lavede meringue-smørcreme, ikke? Swiss meringue. Ja. Schweizisk smørcreme hedder den, og det er jo sådan en meringues smør faktisk. Altså, det er den, jeg i hvert fald helst vil spise. Ja. Og du lavede det med chokolade. Ja, jeg laver chokoladesmørcreme. Så går man hjem, får en mail, så er man ikke videre. Ja. Og hvis man bliver ringet op, så er man videre. Ja. Og så ringer Tina. Så ringer Tina sgu mandag. Ja. Jeg kan huske det. 11:38. Ja, der havde hun ringet til mig før. Vil du komme til casting igen på lørdag? Kan jeg sige nej nu? Jeg kan bare huske, at jeg sidder, og så ringer jeg på telefonen, obviously. Og så siger hun, og du ved på den måde, som Tina kan sige, det er Tina Bremer fra det her. Ved du, hvorfor jeg ringer? Nej! Skulle det da være, fordi jeg ikke har betalt licens over min skat, eller hvad? Vi er til slutcasting, og det er der, at vi to møder hinanden for første gang. Ja. Vi ringer mandag, at vi skal komme lørdag. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt, ja. Og der er vi så 12 på Jyllandsholdet, og så er der så 12 om eftermiddagen på Sjællandsholdet, men også i Aarhus. Ja, så det var faktisk 24, der er tilbage til slutcastingen. Ja. Og så skal vi lave en hemmelig bagning, hvor de har kameraer på, ligesom i badesteltet. Jamen, det foregår faktisk fuldstændig ligesom hemmeligt. Ja. Det er ude på det her, ude i et studie. Og Katrine kommer, Så får du bare en opskrift på en lavkagebund og en kagecreme. En konditorcreme. Ja. Og så skal du, så er der en masse andre ingredienser, du selv ligesom skal freestyle. Ja. Og hvordan den skal se ud, den der lavkage.
Og der skal vi jo lige tage i mente med min bageerfaring. Jeg har aldrig på det her tidspunkt lavet en konditorcreme eller en lavkagebund. Så jeg tænker, fuck. Det eneste, jeg kan komme i tanke om, det er en Otello-lavkage. Fordi det ved jeg, hvordan det smager. Ja. Og spørg mig ikke, hvordan. Men jeg må simpelthen have panikhandlet. For der står en Otello-lavkage, da jeg er færdig. Og jeg har overgået mine evner fuldstændig. Og jeg tænker, det er fuldstændig ligegyldigt, om jeg kommer videre, eller hvad der sker. Jeg har lavet en Otello-lavkage. Og jeg var allerede der hurtigt. Jamen, du var jo bare... Og det er sjovt, fordi jeg har heller aldrig lavet en konditorcreme før. Nej. Nå, og jeg har heller aldrig lavet lavkagebunden før, for jeg har altid bagt en kagebund. Jeg har aldrig lavet en lavkagebund. Nej. Og da jeg ligesom havde bagt den, var jeg også sådan, den måtte godt have været lidt mere luftig med, og så jeg er nødt til at bare gå med det her. Og så får man den bedømt. Ja. Og jeg var så sindssyg, jeg lavede et chokoladebund. Kan du huske det? Ja, tak. Jeg kan godt huske din castingkage. Den var jo spejlblank. Ja, jeg kan bare huske, hver gang jeg kommer op og afleverer min, der har de fleste af afleveret. Og jeg kan bare huske, så står jeg og kigger. Jeg er så stolt af den her Otello-lavkage, og jeg har julelys i øjnene, og så kommer jeg op, og så ser jeg de andre, og så er jeg sådan, nå, den var ikke så sej alligevel. Jo, den var sej. Men jeg så din og tænkte, wow, hvis det er niveauet det her, så kan jeg lige så godt gå hjem nu. Men så var der 10 dages ventetid der. Det er rigtigt. 10 dage, hvor man bare kunne gå derhjemme og være sådan, er jeg købt eller solgt? Og nu er man også nået så langt, ikke? Og man havde jo mødt så mange fede mennesker, så der var også mange, der var sådan, jeg vil ikke have, at de ikke er med, og dem, man er gået med fra første castingdag. Dem gad man godt lige at have med, også hvis det var, man selv gik videre, ikke? Ja. Har vi to ikke skænket hinanden tanke på overhovedet ikke. Nej, overhovedet ikke. Jeg stod forrest, og i køkkenet ved siden af, der stod Niklas. Der var også en Niklas, han har 100p med. Ja. Katja stod, hende kan jeg huske, fordi der stod en fyr bag ved mig, og bag ved ham, der stod Katja. 10 days goes by. Dage. Og igen, mail, afslag. Hvis man bliver ringet op, så er man med. Og da klokken er 9:36, der ringer min telefon. Jeg går hjemme i stuen. Jeg ved, det er i dagen. Det er Søren Olsen, for det er Julia. Du er med den store badges 2024. Og der går jeg. Helt kuldegysninger. Vi var alle sammen syge herhjemme. Jeg lå her på sofaen. Og så ringer telefonen, og Ole han sidder over i stolen, og Ludvig ligger på den anden side af sofaen. Og så ringer telefonen, og så er jeg bare sådan, så kigger jeg over på Ole. Og så, det er Sandra. Og så er han bare sådan, ja, det er Søren Olsen, for det er. Og så gør jeg bare sådan her til Ole, og så er han bare sådan, Ej, så det var vildt. Det var lige starten af februar, og så i slutningen af februar, der skal vi til infomøde. Ja, og så kørte det jo derfra. Så det var de 3 casting steps. Yes. Det var vores Q&A. Ja. Hvis I synes, det var sjovt, og I kunne tænke jer flere af dem, så må I meget gerne lige skrive en heads up. En kommentar. Husk lige at like og subscribe. Ja. Vi har det i hvert fald sjovt. Vi har det mega sjovt. Og vi håber, I synes, det er lige så sjovt at følge med på vores kanal. Vi er jo meget grønne i det her med YouTube, og vi skal lige lære at klippe det, så det ser sejt ud, og vi stiller nogle mikrofoner hjem, så lyden bliver også bedre. Der kommer lige nogle justeringer, så bær lige over med os, at det stadigvæk er lidt amatøragtigt, og lidt... Det skal det også blive ved med at være. Ja, men det må godt være autentisk. Og rustikt. Top rustikt. Ses. Fedt.